Det blev de sidste toner i denne udgave af Natsværmeren. Asger Hammerich fra Symfoni nummer 6. Og med det takker jeg af for nu med navn af Tine Rømer. Godnat. Danske Bank sagde et og gjorde så noget andet i forbindelse med selskaber, der var mistænkt for hvidvask af penge.